Kære Sebenit, vi har i mange år kunnet stå sammen, når det virkelig gælder. Vi stod sammen, da vi skulle bygge torvet, som vi alle i dag har glæde af. Vi stod sammen, da havnen skulle grundlægges. Covid-19 har i den grad ramt vores område og vores by. Turisterne er en meget vigtig del af byens økonomi, og faktisk så bidrager de til en rigtig stor del af omsætningen i vores caféer, vores butikker og vores hoteller. De turister skal vi stå sammen om at få tilbage igen. Vi har alle set, at vores torv er næsten tomt. Det viser, at der nu er behov for et rigtig godt sammenhold i vores by. Og det er det, vi sebenitter er rigtig dygtige til. Inviter dem, du savner, til din by, og vis dem den dejlige perle. Lad dem komme hjem igen.